Lad os se på opgaven til i dag. Her vil vi se en rigtig fin måde, det er stillet op her. Så man starter med 6 gram dihydrogen. Så det er den her, vi har 6 gram af fra start. Så vi starter med at udfylde det her felt 6 der. Og hvis det vi gerne vil altid først, det er at finde stofmængden, det vil sige, hvor mange har vi af den. Og så finder man molmassen, det vil sige, hvad vejer 1, dividerer de her to tal med hinanden, 6 divideret med 2, så har vi cirka 3 mol af det her stof. Nå, hvor mange mol har vi så af de to andre? Vi finder mol, stofmængden er den ene, og så kan vi finde stofmængden af den. Jo, der står 2 foran der, og 1 foran der, det vil sige, der er halvt så meget af den der, som der er den her, dobbelt så meget af den. Den her, divideret med 2, så har vi det. Der står 2 foran der, 2 foran der, så der skal stå det samme tal, altså 2,9. Så har vi stofmængde i den her, og stofmængde i den der. Så kan vi finde massen af ilt. Og der skal vi så bruge molmassen. Den slår vi op i et periodisk system, og vi skal huske, det er 2 ilt. Det vil sige, det er 32. 32 gange 1,4, det er 47. Herover har stofmængden, slår molmassen op. H, den er ikke 17, den er 18. Så 2 H og 1 O, 18 gram per mol. Og det er også derfor, at det massen ikke går helt op, men kun næsten. Så 2,9 gange 18 giver sig noget, der er en lille smule større. Hernede, man får dannet 8 gram. Ej, der ville jeg gerne have haft det over vand, men okay, det var så 8 gram H2, jeg kom til at skrive. Så der starter vi der med 8 gram. Gør det samme. Lille m, dyrt m, stor m, så får vi molene der. 3,9, det skal der også stå derovre, og her skal der stå alt så meget. Og så regner man resten ud. Hvad gør man så hernede? Så der skulle I først afstemme, og den er ikke sådan helt så nem at afstemme. Det her, det er godt afstemt. Der skal stå 3 tal foran der, 3 der og 3 der. Så går det hele op med ladninger og med antallet af atomer på begge sider af pilen. Nå, vi starter med 4 gram natriumhydroxid, det vil sige den der, der har vi 4 gram. Og det vil sige, når det er den, vi kender, så er det den, hvor vi skal udregne stofmængden. Så slår vi molmassen op. Og det er molmassen for natriumhydroxid. Ikke noget med tretallet, skal ikke med i molmassen her. Bare natriumhydroxid. Sådan. Dividerer de to, så får vi 0,1. Så står der 3 foran der, der står 1 foran der. Det vil sige, så skal vi dividere med 3 for at komme derhen. Så tager vi 0,1, dividerer med 3, så har vi den der. 3 foran der, 3 foran der, så der skal stå det samme tal, altså 0,1. Der står også 3 der, så der skal også stå 0,1. Der står der kun 1 foran, så der skal vi dividere med 3, så det er 0,1. Så har vi stofmængden af alle lige. Når vi så har stofmængden af alle dem, så kan vi tage molmasserne af alle dem. Og så ud fra stofmængde gange molmasse, så kan vi få massen. Og her, der er en typisk fejl, jeg kunne se i jeres besvarelser, det er den her for svagt. Der skal man huske firetallet her, at der er 4 O'er, men der er altså stadig kun ét fosfor. Så ét fosfor og 4 O'er. Og ladningen er ligegyldig, når det angår, når vi er hernede og skal udregne molmassen. Det bliver ikke hverken tungere eller lettere af, at der er en ladning. Så det var, hvordan man udregner de her. Og det skulle gerne gå op. I kan se, her har vi 3 molekyler, 4 molekyler, der bliver til 3 og 3 og 7 molekyler. Det vil sige her, 4 molekyler bliver til 7 molekyler. Det kan, sådan kan man jo sagtens have en reaktion. Derfor bliver det også 0,13 vi har på venstre side, men vi har 0,23 på højre side, når vi skal på stofmængderne. Sådan kan det sagtens være, men masserne, det skal altså gå op, fordi de her, der er en eller anden bestemt masse af dem, det skulle gerne give samme masse derovre. Og det giver også noget med 6,94 der, og hvis vi lægger det her sammen, 6,94, det passer. Lad os se her, hvad der er sket hernede. 1 gram vand starter vi med. Og lad os se, vi har her den rigtige afstemning. 2 kulstof og 2 kulstof og 3,5. Det er rigtigt, så har vi 1 gram vand, 1 gram vand. Og nu er det 18 gram per mol, det er korrekt. Dividerer de to, gange de to. Nej, dividerer dem, ja. Med hinanden, så får vi 0,06 mol. Så skal vi gange med 2 for at få den her, for der står 2 foran. Vi skal gange det her tal med 3,5. Der, så får vi ilt, og så skal vi ikke gange med noget, når vi skal have den her, fordi der står 1 foran. Så de her stofmængder er 0,06 gange 3,5. Det giver os til. Fint.
Så her, molmassen, det er 12 for kulstof og 12 for kulstof, det er 24, så er det 6 for den her. Det er 30 gram per mol, så den passer. Og så siger vi 1,8 divideret med 30, nej, 0,06 gange 30, det er 1,8 gram der. Her, molmassen passer. 2 gange 16, det er 32. Gange med den stof, med den, så får vi 6,2. Her, koldioxid, og ser molmassen er rigtig. 2 gange 16, det er ilten, det er 32 plus 12 for kulstof, det er 44. Passer? Men, passer. Nå, hvad er det så? Det går ikke op. Hvorfor går det ikke op? 6,2. Det er et godt spørgsmål, som måske er der en lille regnefejl et eller andet sted, så det er lektien. Vi skal finde ud af, hvorfor den her ikke går op. Det var alt for den her gang.